Goddag. Hej. Vores navn er Peter og Svend. ja, Peter og Svend. Vi vil gerne lave flasketræk eller glas. Shots. Og jeg er bare med Glas. for at støtte ham. Kaste glassene til ham. Ja. Here we go. Og i går sprog. Goddag. Jamen, jeg kan synge baglands. En lille båd, der gynger. Eller i hvert fald nu har jeg øvet mig et par år nu. Ja, men her kommer den så. Hey, goddag. Det er så os igen. Peter. Svend. Ja, vi fik så en chance til. Men den her gang så vil vi vise Svends magiske hånd, som simpelthen kan opsuge kort. Så jeg kaster dem hen på ham. Jeg kaster dem simpelthen. Og så samler han dem sådan, så de ligger i den her nøjagtige rækkefølge. Så jeg starter med en 5'er. Ja. Okay. Så går jeg ud af skærmen og kaster dem hen på Svend. Det gider ikke der. Det er så mig Peter igen. Min ven Svend, han blev smidt ud. Men jeg vil simpelthen hvis jeg nu med mine 2 magiske fingre kan jeg samle en ødelagt dåse. Det vil jeg vise jer nu. Det er fantastisk. Det er ikke set før. Jeg skal lige med en magiske solbriller på. Sikkerhedsbriller.